Glas er et vigtigt materiale, der i vinduer har den særlige funktion, at det giver lys ind i vores stuer og opholdsrum. Lys giver liv og er en vigtig faktor for, at vi kan bo godt. Glas er kendt helt tilbage fra 1100-tallet og har igennem tiden gennemgået en stor udvikling. Hovedsageligt består almindelig glas af sand, soda og kalk, men der findes i dag en lang række andre blandinger, alt efter hvad glasset bruges til. Vinduesglas er gennem tiden blevet fremstillet på forskellige måder. I begyndelsen var det hovedsageligt ved blæsning. I 1600-tallet støbte man på støbeborer, men fra starten af 1900-tallet blev det muligt at trække glasset. Det er en teknologi, der giver en mere jævn overflade, og i dag bruges der næsten kun floatglas til vinduer. Det produceres ved, at glasset trækkes hen over et flydende tindbad, og det giver et helt plant glas. I de gamle ruder kan man se ujævnheder og små luftblærer. Det giver et karakteristisk og flot spil i glasoverfladen. Derfor bør det originale glas bevares eller udskiftes med et tilsvarende brugt glas for at holde ejendommens stil og tidsalder intakt. I mange vinduer er glasset kittet fast med linoliekit. Vi vil her følge udskiftning af et vinduesglas. Når vinduesrammen tages af, renses den for glasrester og gamle glasstifter, således at det nye glas ikke revner, når det isættes. Hvis det gamle kit sidder godt fast, bankes det ud af rammen med et stemmejern. Falsen renses for snavs og stryges herefter med linolie eller et tyndt lag grunder. Og så skæres glasset til, så det passer til vinduesrammen. Glasset skal være ca. 3 mm mindre end falsen, så ruden ikke kommer i spænd. Nu kan man jo så se med det samme, inden jeg begynder at lægge mit trykkit ned i, hvorfor det er, at det er et problem, at falsen den er blevet fjernet. Der kommer ret meget pres på, hvis jeg trykker glasset helt hernede. Og det er unødige spændinger. Så det, jeg skal have gjort nu, det er på midten af min ramme, hvis vi vender den om her. Alt det herinde, det skal jeg have fyldt op med kit. Jeg må simpelthen, i bund og grund må jeg næsten lave en ny fals, forretten til at gøre den plan, så den er flad og jævn, så glasset ikke tager skade. Kitten den skal nok hærde op, og når maleren han har været der og malet det efter, så ser det fuldstændig ud, som vi gjorde, da det var nyt. Kitten æltes i hånden, indtil den har en passende temperatur og konsistens. Kitten skal være blød og formelig, uden at være klæbrig. Kitten presses herefter ind i rammens fals, så der ligger et jævnt lag hele vejen rundt. Glasset sættes forsigtigt i og presses let ned i kitlaget, indtil ruden ligger plant og er understøttet. Og det hedder sig jo, når rammen den er helt lige og plan og firkantet. Det optimale det er 2 mm trykkit ned under glasset. Det er det, man sigter efter. Men når rammerne er så gamle, som de er i det her tilfælde, så skal man jo trykke det ned indtil glasset det ikke lægger og buer. Så kan der jo selvfølgelig godt være noget mere trykkit nogle steder og lidt mindre andre steder. Ruden fastgøres herefter med glasstifter langs falsens kant. Når ruden er forsvarligt fastgjort, lægges et blødt kitlag ind over glasset i falsen hele vejen rundt. Med en kitkniv eller en spartel jævnes kitten og skæres til tæt på falsens kant, så kittet ligger som en glat trekantsliste. Overskydende kit fjernes forsigtigt med fingrene, og ruden er nu klar til at blive rengjort. Gamle dage og den dag i dag, der bruger man kridt. Det er en lille bitte smule rod i det, når man kommer det på. Men det er ikke for rot, det vil sige, det ridser ikke glasset. Men det kan faktisk fjerne alle de der grimme fedtfingre, og det suger al linolien op. Og så skal der børstes. Samtidig med, når du bruger børsten her, og du fejer dit kit væk, alle fingrene og den slags, og lukker du faktisk også lige kitten ned. Du trykker lige kitten det sidste stykke ned på glasset, og får det forseglet så godt som du nu kan, inden maleren han skal komme og lukke det fuldstændig af. Men det er en ret vigtig skridt, og så for at lukke kitten ned på glasset.
Mange gamle byejendomme har sandblæst glas i vinduer og døre til trappeopgangen, så man ikke kan kigge ind, men stadig få lys ind. Ofte er der smukke mønstre i det sandblæste glas. Disse mønstre kan nemt genskabes, hvis ruden bliver ødelagt. Vi ser her på, hvordan det gøres. En bestilling fra Bredgade nummer 67 inde i København, hvor der er gået en rude i stykker, og det vil ejendommen så godt have rekonstrueret sådan en. Og så har jeg været henne i vores arkiv og fundet den oprindelige gamle skabelon, som blev udført på zink, og den skal vi så have overført til glasse. Og det gør vi med en spartelteknik. Og det skal helst gøres af én gang. Og efter. Hvis den gamle zinkskabelon er meget medtaget, laver man som i dette tilfælde en ny i plastmateriale. Nu er der en højre og venstre side på skabelonen. Og det er, så man kan se, at der er en bladranke der, og blomsten vender på den led. Så skal vi så også lægge skabelonen, så det kommer til at gå. Overskydende spartelmasse fjernes, og ruden er klar til at blive sandblæst. Bevaring af de gamle vinduer er en vigtig del ved renovering og bevarelse af vores ældre bygningsmasse. Når man kigger på det spil, der er i de originale glas og det renoverede vindue, så opleves en visuel helhed i facaden. Glasset er en vigtig del af bygningens helhedsindtryk, og derfor bør det originale glas og vindue bevares i fremtiden.